ude at flyve. Ja. Woo! Det er varmt her. Der er varmt. Der er sådan mere. Plus 10. 25, bliver der sagt. At jeg kom til at sove i flyveren. Det var lækkert. Jeg kan se, hvor mange bagage har jeg nu. 0. Hvad sker der på det? Det ved vi ikke endnu. Men det finder vi ud af. Og hvor varmt er der nu i Nissedalen? Trine, fortæl nu. Minus 5. Hvad har I fortalt? I aften, vi skal ikke lave noget fysisk i morgen, så det er okay at gå ud og hygge os ved. Vi har fået 3 pizzaer for 1 pizzas pris. 2 pizzaer for 1 pizzas pris. Vi har både fået is og pizza og sodavand. Fik mine klumper. Nu skal jeg spise den her. Og så gav Trine nogle af klumperne ud, fordi Johanna tabte den sidste klumper. Og så, da Trine skulle give mig den næste sidste klump af mine, så tabte jeg den sidste klump. Så jeg groede og Trine hoppe på bæret.